Skov. Bjerget brænder, bliver der råbt. Og bjerget tager stille og roligt armene fra hinanden. Og I løber stadig frem. Bjerget slukker, bliver der råbt. Og der er plads herover, der er plads herover. Ej, og du ryger i midten. Ja, klar igen. Bjerget tager fat i hænderne. Og ilden begynder at løbe rundt. Ilden begynder at løbe rundt. Og så råb. Ilden er slukket, blev der råbt. Hvad? Oh, hvem er der mangler en over bag Luna? Nej, Oscar. Og hvem skal ind i midten så? Oscar. Ah, du havde ikke nogen plads. Okay. Er I klar? Vi bytter nu. Så nu bytter vi rundt. Så bjerget bliver ild, og ild bliver bjerg. Det bliver sjovt. Ja, vi starter lige alle sammen med at stå bag en. Kom, vi stiller os alle sammen bag en og ser. Vi står alle sammen bag et bjerg. Yes, vi lader sig klare os. Godt. Og når vi står herinde, så skal vi råbe højt. Bjerget brænder! Eller, branden er gået ud. Okay?